Færøske venner, det er spandmand, der sender. Sådan her gør han. Nu må vi se, om lejleren virker. Der er ellers ingen lejler, der virker i det her land. Det er dummer. Ja. Ja. Det færøske folk. Næste gang de stemmer, skal de stemme for fri hash. Hvorfor det? Jo, fordi der er så mange, der taler dårligt om hash. Så nu vil jeg tale godt om hash. Hash gør dig i godt humør. Det tænder smil på læberne og fremmer kontakten til vor Herre. Det er et mildt stof, der gør en lykkelig, uden at skade nogen som helst. Amen. Der er ikke noget farligt i hash. Så kære hashmodstandere, hvis du ser det her, vind om, tag det roligt, lad være at blive hysterisk, men prøv måske selv et hiv af den smukke ur. Så kan det være, at du ikke gider drikke mere, hvis du har et alkoholproblem. Så kan du sidde og ryge uden at blive syge. Kære færøske venner, det er hjertetænder.